Her er de seneste regler fra de danske myndigheder. Forsamlinger over 10 personer forbydes midlertidigt både indendørs og udendørs. Steder, hvor der ikke kan sikres behørig afstand, lukkes. Det gælder for eksempel storcentre, diskoteker og frisører. Forbuddet gælder ikke private hjem, arbejdspladser, offentlig transport og i butikker. Husk fortsat de gængse råd, hold afstand, vask hænder og host og nys i dit ærme. Orienter dig løbende på coronasmitte.dk. Det du gør nu, gør en forskel. Efter H.P. Hansens store tale den 17. februar 1918 bliver Aabenraa-resolutionen den danske regeringens officielle politik, hvilket konkret betyder, at Danmark går til fredsforhandlingerne i Paris med det mål, at der skal være en folkeafstemning, som beskrevet i Aabenraa-resolutionen. Vælgerforeningen for Nordslesvig er dog ikke de eneste, som har en holdning til, hvor grænsen til Danmark skal gå. 8. afsnit af Adskilt genforenet efterladt handler denne gang om Dannevirke og Flensborg-bevægelserne, som selv efter afstemningen havde fundet sted, fortsatte kampen for en sydligere grænse. Gymnastik for alle var temaet, da DGI Vanen tog inviteret til forårsstævne i Sønderborg fra den 28. februar til den 1. marts, hvor hold fra hele Sønderjylland var samlet for at sammensætte nogle dage med en bred vifte af gymnastik og en stemning i top. Vi sender femte del fra forårsopvisningen i dag. Og så skal vi til koncert på Damsgård i Felsted, hvor den fynske duo Fromsire Hodgkins gav koncert den 19. februar, se med senere i udsendelsen. Programserien Adskilt genforenet efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond. Historien om genforeningen i 1920 er fortællingen om en landsdel, der først blev adskilt. For senere at blive genforenet. Men hvor et mindretal på begge sider blev efterladt. I år er det 100 år siden, at sønderjyderne stemte sig tilbage til Danmark, og over 20 afsnit vil vi give jer historien bag genforeningen. Velkommen til Adskilt, genforenet, efterladt. Efter H.P. Hansens store tale den 17. november 1918, bliver Aabenraa-resolutionen den danske regerings officielle politik, hvilket konkret betyder, at Danmark går til fredsforhandlingerne i Paris med det mål, at der skal være en folkeafstemning, som beskrevet i Aabenraa-resolutionen. Vælgerforeningen for Nordslesvig er dog ikke de eneste, som har en holdning til, hvor grænsen til Danmark skal gå. En sammenslutning, der går under navnet Dannevirkebevægelsen, ønsker, som navnet antyder, en langt sydligere grænse. Ja, Dannevirkebevægelsen, den opstår allerede i 1918, ja, tidlig i 1918. Det er en kreds af mænd. Typisk var det bedre borgerskab eller blandt akademikere i København, som vil have, at grænsen skal gå ned ved Dannevirke, altså ved den historiske grænsevold, temmelig langt nede i Sydslesvig, som jo var markeret grænsen mellem dansk og tysk bebyggelsesområde i vikingetiden og den tidlige middelalder. Og deres argument er jo primært historiske og jo også til dels militære. Det er en retning, som ikke står så stærkt i Sønderjylland. Her i Sønderjylland der er det jo nok mere Flensborg-bevægelsen, som står i opposition til H.P. Hansen. Flensborg-bevægelsen vender vi tilbage til senere. I Dannevirkebevægelsen var det blandt andet overgironen Jonas Collin, der arbejdede på Kommunehospitalet i København, som kæmpede for en sydligere grænse. Som er sådan en temmelig fanatisk nationalist, må vi nok have lov til at sige. Ikke fordi han vil have en grænse ved Dannevirke kun, men også fordi han sådan er meget yderliggående i valget af midler, og ikke mindst er han lige så meget på nakken af de danskere, som ikke vil have en grænse ved Dannevirke, som han er på nakken af tyskerne, kan man sige. Og ikke mindst H.P. Hansen, han er meget bitter imod.
og bliver ved med at være det, også længe efter, at det hele er afgjort. Men han er en af han er de førende i Dannevirke-kredsen, og så er det så også et par altså gymnasierektor, H.P. Hansen, og det er en anden læge, Valdemar Harsløf, og, og, men også jo lederen af det danske efterretningsvæsen, Erik Witt, er med i Dannevirke-bevægelsen. Den har jo også sympati hos Christian den 10., altså hos kongen, som jo også gerne så hele Slesvig tilbage til Danmark. Dannevirkebevægelsen prøvede endda før vælgeforeningens møde i Aabenraa at påvirke delegerede fra Haderslev til at gå ind for, at det alene skulle være de sejrende vestmagter, der skulle afgøre, hvor grænsen skulle gå, uden indblanding fra hverken sønderjysk eller dansk side. Hvad mente, at grænsen ville blive lagt sydligere, hvis man ikke fra dansk side skulle tage hensyn til tyske synspunkter og risikoen for tysk revanche. Dannevirkebevægelsen var derfor modstander af en afstemning, hvor folket skulle afgøre, hvor grænsen skulle gå. Så de mener jo grundlæggende, at grænsen skal trækkes uden afstemning. Men det kan de jo godt se der i foråret 1919, da fredskonferencen mødes i Paris, at det kan man nok ikke opnå. I januar 1919 var Dannevirkebevægelsen med Jonas Collin i spidsen rejst til Paris for at prøve at påvirke fredsforhandlingerne, så det meste af Slesvig kunne komme tilbage til Danmark. Der kommer fremstår to bevægelser, som får støtte både ikke mindst i Danmark, men jo også blandt en del af de sønderjyderne, nemlig der er en Dannevirkebevægelse, en lille bevægelse, men der ønsker at få en sydligere grænse ned til Dannevirke, gerne uden folkeafstemning. Den faktisk får stor indflydelse i det i foråret 1919 på forhandlingerne i Paris, fordi den har gode kontakter, disse folk, med en Jonas Collin læge i spidsen, til den franske regering. Og den franske regering ønskede på det tidspunkt kun at gøre Tyskland så lille som muligt. Så det bevirkede i maj 1919, hvor et udkast til Versailles-traktat blev offentliggjort til den danske regering stor fra undren, og forbavselse, ja, der var der ikke kun to afstemningszoner, nej, der var en tredje afstemningszone indsat i Versailles-traktaten. Det var ikke noget, man havde bedt officielt om fra dansk side. Selvom det ikke lykkedes at komme igennem med budskabet om, at grænsedragningen skulle ske uden en folkeafstemning, fik Jonas Collin og Dannevirkebevægelsen netop med, at der skulle afholdes en afstemning i en zone 3. Tredje afstemningszone, der gik fra, så at sige, fra Mellemslesvig og ned til Slien. Dannevirke og helt ned til Tønning og med også Ejderhalvøen, Ejdersted i Nordfrisland. Der protesterede den danske regering over for diplomatiske vendinger, men protesten var klar. Den tredje zone, den kom også med i udkastet til fredstraktaten, men så protesterer den danske regering, og det gør også et flertal i vælgerforeningen for Nordslesvig, og derfor bliver tredje zone så slettet igen. Og den traktat, som så tyskerne måtte underskrive i sommeren juni 1919, der er så også tredje zone forsvundet igen. Så det blev disse to folkeafstemningszoner. Det er en frygt for, at det er tysk egentlig folk, som hernede, der taler folk udelukkende tysk i tredje zone, og de er aldeles for 99% vedkommende også tysk sindede. Men man er så bange for, at de kunne finde på at stemme dansk, fordi de er bange måske for, at Tyskland bryder sammen, altså hvis det skulle blive kommunist, hvis kommunisterne nu ville overtage styret i Hamburg, og den tyske centralregering bryder sammen og alt det der, og at den økonomiske og sociale nød ville vokse. Det var sådan lidt et skrækscenarie om, at folk så bare for at komme væk fra alt det der kaos, kunne finde på at stemme dansk. Det tror jeg nu ikke kunne, men det var det, man regnede med dengang, eller frygtede for dengang. Og derfor ville den danske regering og flertallet i vælgerforeningen ikke have nogen afstemning i tredje zone. Altså man kan sige, i første zone og jo også i anden zone til dels, der havde folk jo bevist gennem 56 år, at de dansksindede, at de ville til Danmark og ville beholde deres danske identitet, så de havde ligesom sådan allerede vist, at de ville Danmark. Så de havde sådan ligesom i danskers øjne jo gjort sig værdige til at få en afstemning, kan man sige. I henhold til Aabenraa-resolutionen skulle Nordslesvig stemme samlet i zone 1, mens afstemningen i zone 2 skulle foregå distriktsvis.
Flensborg-bevægelsen opstår, da mange derfor indser, at det bliver vanskeligt at opnå et dansk flertal i byen, som der skal til for at blive genforenet, og kræver derfor, at Flensborg under alle omstændigheder kommer tilbage til Danmark. Fra der af, der brød striden så fuldstændig ud i Danmark og i Sønderjylland omkring grænsespørgsmålet. Flensborg-bevægelsen toner frem og ønsker et Flensborg hjem under alle omstændigheder, også selvom der ikke var dansk flertal i Flensborg, eller ville kunne være et dansk flertal, men at et dansk mindretal måske på 40% eller 45%, så var man også villig til at tage Flensborg med. Den strid bølgede frem og tilbage, og førte helt jo frem, også både før, men også kort tid efter de to folkeafstemninger, og førte jo dybest set frem til påskekrisen, som vi får i foråret 1920. Påskekrisen vender vi tilbage til lige om lidt. Det er historikeren William LeCour, som bliver leder af Flensborg-bevægelsen. Han startede oprindeligt ud som dannevirkemand, men synes jo så, at det blev lidt for yderligt gående, og han opdagede så også, at det kunne ikke lade sig gøre at få folk i Sydslesvig til at stemme dansk. Altså, så det opgav han, men Flensborg ville han altså bare beholde, eller have med tilbage til Danmark, og Det satsede han så på. Flensborg-bevægelsen ønskede, at Flensborg skulle med i den første zone, så byen på den måde faktisk skulle komme tilbage til Danmark, selvom der ikke var et dansk flertal. Hovedmanden bag Åbenrå-resolutionen afviste både ideen om en sydligere grænse helt nede ved det gamle danske forsvarsværk, eller at Flensborg skulle med i zone 1. Dem afviste han klart. Dannevirkebevægelsen jo helt afgjort og mest skarpt fra starten af Flensborg-bevægelsen efterhånden, som det blev mere og mere klart, hvad den ville. Altså have Flensborg med uden afstemning, eller uden flertal. Og så det afviste han, og han stod fast på Åbenrå-resolutionen og fredstraktaten, at det skulle være afstemningen, som var det, som kom til at fastlægge grænsen. Det blev han jo så også meget upopulær på, og han modtog jo mange anonyme hadebreve og trusselsbreve og den slags, og Han blev jo også skubbet til side, da man ville fejre genforeningen. Dermed var Flensborg en del af afstemningen i zone 2, som blev afholdt den 14. marts 1920. Mens resultatet i zone 1 viste et stort flertal for en genforening med Danmark. 14. marts 1920, der går det lige modsat i zone 2, hvor 80% stemmer for Tyskland og 20% for Danmark. Alle kiggede dengang på Flensborg. Der var det 25% for Danmark og 75% for Tyskland. Det var en skuffelse, ikke mindst for Flensborg-bevægelsen, men nok jo dybest set for alle dansindede, at det gik sådan. Men så set i bagspejlet, og der er vi jo altid lidt klogere, der må vi sige, at det var et flot resultat med de 25%, der kom i Flensborg, fordi ved det sidste rigsdagsvalg i fredstid, før 1. verdenskrig, nemlig det sidste rigsdagsvalg i 1912, der var der siger og skriver 4% af de stemmeberettigede i Flensborg, der havde stemt på de dansksindede kandidater. Så var der mange, der havde stemt på det tyske socialdemokrati. Men hvordan det nu ville gå ved folkeafstemning 14. marts 1920, det var ikke til at vide på forhånd. Så 25%, det var et rigtig flot resultat, og det er grundlaget for, at vi fik et levedygtigt dansk mindretal efter 1920 i det nuværende Sydslesvig. Selv efter at et flertal i afstemningszone 2 viste et overbevisende flertal for at fortsætte med at være en del af Tyskland, opgav Flensborg-bevægelsen ikke kampen. Selvom altså det danske nederlag ved afstemningen den 14. marts er stort, så forsøger de alligevel at få grænsen trukket syd om Flensborg, eller i det mindste, at Flensborg bliver, og resten af anden zone bliver et internationalt område, hvor det godt nok skal være sådan en danske forhold, sådan inden for økonomi og handel og den slags, og hvor det så også skal være en afstemning om 15 år, og så håber man så, at det på det tidspunkt vil være flertal for Danmark. Men det er i strid med fredstraktaten, og det kan ikke lade sig gøre. I 1913 var den radikale Carl Theodor Zahle blevet Konseillets præsident og dermed leder af den danske regering. Da regeringen havde brugt vælgerforeningens oplæg til en grænsedragning, var der ikke stor sympati at spore for de andre holdninger. Altså regeringen, det er jo den radikale regering, Zahle, den er helt klart imod Dannevirkebevægelsen og Flensborg-bevægelsen. Den er på linje med H.P. Hansen i, at det skal stemmes om det, og det må være flertal, det sådan
afgøre, hvor grænsen skal gå. I hvert fald i henhold til den, altså henhold til Råberå-resolutionen. Ikke? De ved jo godt i Flensborg og Dannevirkebevægelsen, at skal man have en sydligere grænse, så bliver det altså ikke med regeringen særlig ved roret. Og det lykkes dem så at overtale Venstre og Konservative til at kræve valg, og det lykkes dem at overtale Christian den 10. til at afskedige i ministeriets sale. Det gør han den 29. marts 1920, og dermed kommer han jo til at udløse den parlamentariske krise, vi kalder for påskekrisen, fordi det var lige op til påsken, og i påskedagene er det så, at man jo ser betydelige demonstrationer i København, og hvor man jo også hævder, at kongen begår statskup, og at man vil have republik og den slags, og det gør jo så, at kongen bliver skræmt og trækker i land, og det så bliver så udskrevet valg til Folketinget, og der sejrer Venstre, så støtter de konservative, og vi får en ny regering under Niels Neergaard, men der er løbet kørt. Altså internationaliseringen af Flensborg og resten af anden zone, det har ikke engang på jorden, og den internationale kommission indstiller jo, som jeg vist fik nævnt før, at grænsen skal gå sådan stort set, hvor den går i dag. Selvom afstemningerne allerede på det tidspunkt var afgjort, var uenigheder om, hvor grænsen skulle gå, medvirkende til, at landet røg ud i en af de største parlamentariske kriser i Danmarks historien. Jeg vil sige direkte skyld i påskekrisen. Det er også andre momenter, som spiller med, men det er et grænsespørgsmål, som kommer til at udløse krisen. Altså, det er den, der får Christian 10. til at gå i aktion. Men hvad er det, folk går på gaden og råber? Jamen altså i København, der råber, jamen det er, nogen går jo først på gaden og råber Flensborg hjem, ikke? Og så er der andre, der går på gaden og råber Christian væk, republik, ikke? Altså at ned med kongen og væk med statskupfolkene og så videre, ikke? Så. Men altså i de her i påskedagene, der er det især modstanderne af Christian 10. der på gaden, og det gør altså, at han bliver blød i knæene og går med til, at det skal være et valg, som afgør, altså et folketingsvalg, som rigsdagsvalg, som giver, så den giver så en ny regering. Men det skal gå den vej rundt. Selvom venstremanden Niels Neergaard, som den 5. maj 1920 var blevet statsminister, ellers havde stået Flensborg-bevægelsen nær, betød det ikke, at den nye regering arbejdede for en sydligere grænse. Nej, halvhjertet så støtter Niels Neergaard tanken om en internationalisering, men det er nu min teori, at han først og fremmest gør det for at tækkes de konservative, som er hans støtteparti, og vel også fordi, at han er gået til valg på internationalisering. Altså det er et valgløfte, han har givet, men inderst inden så tror jeg ikke på, at han mente, at internationaliseringen havde nogen gang på jorden. Dermed var det grænsedragningen fra Åbenrå-resolutionen, som i sidste ende blev den endelige grænse mellem Danmark og Tyskland. Selvom det var en stor sejr for både Vælgerforeningen for Nordslesvig og ikke mindst H.P. Hansen, lykkedes det kræfter inden for Dannevirke og Flensborg-bevægelserne at få kørt H.P. Hansen ud på et sidespor. Først og fremmest blev H.P. Hansen jo afskediget som minister sammen med regeringens sale. Han var jo midlertidig minister for sønderjyske anliggender i ministeriets sale. Det blev han så fyret, det var så, hvad det var. Men så, da man skal til at fejre genforeningen i sommeren 1920, jamen, der bliver han så skubbet til side. Det var oprindeligt aftalt, at han skulle byde kong Christian 10. velkommen, når han red over grænsen på sin hvide hest op ved Christiansfelt. Men der blev H.P. Hansen så bedt om at trække sig tilbage, og det gør han så. Og så bliver han også bedt om at trække sig tilbage som taler ved folkefesten, altså genforeningsfesten, i Dybbølskanser. Men han har sådan en næstkommanderende, kan man sige, i Åbenrå-retningen, altså dem, som vil have grænsen trukket i henhold til afstemningen, at han siger så, jamen hvis H.P. Hansen ikke får lov til at tale på Dybbøl, jamen så vil Nissen hedder han, sørge for, at ingen af H.P. Hansens tilhængere deltager i Dybbølfesten. Og han sætter altså hårdt mod hårdt, og så bliver kompromis så, at H.P. Hansen kommer til at tale på Dybbøl, men ikke som hovedtaler. Det bliver grev Schack i stedet for fra Schackenborg. Men det var der også lagt op til i forvejen.
Så altså, men så H.P. Hansen kommer til at tale på Dybbøl. Nu skal man jo være lidt forsigtig med, hvor mange der var, men altså, der er gæt på, at det er mellem 50 og 100.000 sønderjyder, der er mødt op på Dybbøl, og kan høre de taler, der bliver holdt. Og kongen holder tale, der er amtmand Schack, som den nye amtmand, der holder tale. H.P. Hansen kommer også for lov til, selvom der har været brydninger inden, at holde en tale. Men de fleste kan måske ikke høre hans tale, for der er altså en flyvemaskine, der kredser rundt i luften ovenover og smider Dannebrog ned på det tidspunkt, hvor han holder tale. H.P. Hansen er ærgerlig og bitter over, at han under genforeningsmarkeringerne bliver kørt ud på et sidespor og ikke får den hæder, han fortjener. Han synes jo, det er en uretfærdighed. Det bliver begået mod ham, fordi han jo havde sådan, altså leveret hovedindsatsen for, at det overhovedet var en dansk hed. Tilbage i Sønderland, som kunne, hvad skal man sige, være stærk nok til at vinde afstemningen i første zone. Og det var jo mig, hvis man skal nævne en person, var det jo hans fortjeneste. Og så han synes, at den der tilsidesættelse, den stod i skærende kontrast til hvad han havde ydet. Og det må man jo give ham ret i. Til sidst bliver det dog for meget for H.P. Hansen, som får trukket en grænse, da han i sidste øjeblik modtager en invitation til Folketinget og regeringens fejring af genforeningen, som finder sted på en båd i Sønderborg Havn. Der inviterede de så en masse mennesker til fest, herunder også kongen, og men de for først inviterede H.P. Hansen i sidste øjeblik, og det er jo nok, fordi man egentlig helst ikke ville invitere ham, men så er man så blevet presset til det. Det kan være, det var næsten, det var på spil igen. Og så sender man så bud efter H.P. Hansen, og så træffer man ham så, hvor han går på en mark, det der efter Dybbølfesten, hos sin familie, og så bliver han så inviteret, men der bliver det altså for meget for ham. Så siger han, at altså, nu kan det være nok, ikke? Og så kunne budet så tage tilbage med den besked, at han meldte afbud, fordi han sad i familiens skød. Så der trækker han altså en streg i sandet. H.P. Hansen bliver ikke valgt til Folketinget ved det første valg omkring 2 måneder efter genforeningen. Fra 1924 til 26 repræsenterer han dog Venstre i Folketinget, hvor han blandt andet får stor indflydelse på den liberale mindretalspolitik, der bliver ført over for det tyske mindretal efter genforeningen. Efter genforeningen blev Grænseforeningen oprettet, hvor en del af Dannevirkebevægelsens fremtrædende medlemmer fik stor indflydelse, heriblandt Jonas Collin, Valdemar Harsløf, rektor H.P. Hansen, som var formand for Grænseforeningen fra 1926 til sin død i december 1942. I starten holdt de fast i ønsket om en sydligere grænse, da de mente, at det var en fejl med afstemningen i 1920. Og fordi Flensborgmanden William LaCour havde taget afstand til Dannevirkebevægelsens synspunkter, blev han holdt helt uden for indflydelse i Grænseforeningen indtil 1933, hvor han indtrådte i Grænseforeningens hovedbestyrelse. Helt frem til 1970 udgav han tidsskriftet Grænsevagten, som var en form for uofficielt medlemsblad for Grænseforeningen. Serien Adskilt Genforenet Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond. Her er retningslinjerne for coronavirus COVID-19 fra de danske myndigheder. Danmark står i en ekstraordinær situation. For at bremse virussen er det vigtigt, du orienterer dig på coronasmitte.dk samt følger disse 4 retningslinjer. 1. Begræns fysisk kontakt. 2. Nys eller host i dit ærme. 3. Vask dine hænder tit eller brug håndsprit. 4. Vis hensyn og hold afstand til ældre og udsatte. Hold dig løbende opdateret på coronasmitte.dk. Det du gør nu, gør en forskel. Gymnastik for alle var temaet, da DGI Vanen Tro inviterede til forårsstævne i Sønderborg fra den 28. februar til den 1. marts, hvor hold fra hele Sønderjylland var samlet for at sammensætte nogle dage med en bred vifte af gymnastik og en stemning i top. Nu sender vi 5. del for forårsopvisningen.
Thank you.
Det var femte del fra DGI's forårsopvisning 2020. Sjette og sidste del sender vi på tirsdag. Her er de danske myndigheders tre retningslinjer, hvis du bliver syg. 1. Bliv hjemme, også selvom du blot har milde symptomer. 2. Ring til egen læge, hvis du oplever alvorlige symptomer, som f.eks. høj feber eller vejrtrækningsproblemer. 3. Mød ikke op hos lægen eller et venteværelse uden forudgående aftale. Husk, vi kan alle være smittebærere, selvom vi ikke udviser symptomer. Orienter dig løbende på coronasmitte.dk. Det du gør nu, gør en forskel. Så skal vi til koncert på Damsgård i Felsted, hvor den fynske duo Fromsager Hodkins gav koncert den 19. februar. Duoen består af Ditte Fromsager på violin og sang og Sigurd Hodkins på guitar, som optræder med alt lige fra danske folkemusikmelodier over bornholmske sange til duoens egen melodier og tekster. Hver gård havde ligesom deres egen version af det her kald.
kald. Så man kunne sidde ude i bakkerne og høre, når nu er det den gård, der kalder, eller nu er det den gård, der kalder, så havde de hver deres version. Og vi har så lavet helt vores egen ud af de her forskellige. Ja, vi har ingen for. Vi har ingen for. Men alle de gamle pensionister, de kommer rendende, så ved I der. Ja, det er rigtigt. Nej, hvad hedder det? Vi skal fortsætte med to numre, vi har sat sammen. Og vi spiller først det ene, og så spiller vi det andet. Ja. Og det er to melodier, som vi har skrevet til min far. Og han led af noget, som man kalder FOMO. Fear of missing out. Altså man er bange for at misse noget. Og det var virkelig slemt for ham faktisk. Eller det, han opdagede ikke, det var slemt for os andre. Han var aldrig til at få i seng og sådan noget, selvom han sad og faldt i søvn og det ene og det andet. Og han ville ikke til den sidste dråbe, hvor der ville han ikke gå i seng. Men så kunne han sidde og lytte til sine plader og det ene og det andet. Og så lige pludselig så kunne han falde af stolen, og hvad har vi? Og det er jo slemt nok, kan man sige, men det værste er jo i virkeligheden, det er, jeg har fundet ud af, det er arveligt. Det der syndrom, det er så, jeg synes, jeg har fået det i lidt mildere grad, måske. Eller også så det, jeg kan ikke rigtig finde mig ud, om det kommer med alderen. Om det bliver værre med alderen, det der. Men nu vil vi se. Men det her, det er i hvert fald To the Last Drop, hedder det. Ja, fordi vi har farfars gamle lyde med. Men ikke sådan, at det sker med. Det er også alt det vand, vi har fået. Alle de her instrumenter, vi slæber rundt på, fordi det er selvfølgelig vores kæreste eje,
Men en gang imellem, så skal de jo altså afleveres til reparation et eller andet sted. Og det er altid, man er altid sådan lidt nervøs ved at aflevere sådan en her til nogen, der skal skille den ad eller et eller andet. Men i mange år, så kom jeg hos en violinbygger inde i København, der hedder Lise Jørgensen. Og hun var fantastisk dygtig, og hver gang jeg fik mine instrumenter tilbage fra hendes butik, så synes jeg, at de lød helt fantastisk, og de så også sådan meget fine og dyre ud, synes jeg. Så det var jeg rigtig glad for. Og en dag jeg fik min violin tilbage fra hendes butik, der kom det her nummer, som vi skal høre nu, ligesom ud af violinen i et stykke. Så jeg tænker, hun må simpelthen have puttet det der ind på en eller anden måde. Yes. Og derfor så giver jeg hende æren for det her nummer, der hedder Shiny Fiddle.
alt som tiden iler over vore datter. Månat og det de liger, ingen tænker ud af så. Hvor lyses nogen i, kan høre fra publikum, at de har været rigtig begejstret. Du har valgt det rigtigt. Hvor får du idéerne fra? Det var et godt spørgsmål. Det har jeg da egentlig aldrig tænkt over. Altså, en del af det er jo, at musikere, der har været her før, anbefaler os til andre, at vi er et godt sted at spille. Nu vil jeg så sige, de der Sigurd, som har været her i aften, er jo nogen, vi har haft før. De kender os, og dem kan vi godt lide at tage ind, fordi de laver den her mættede atmosfære og dejlig intim koncert med noget rigtig dejlig musik. Og ellers så er vi jo efterhånden kommet derhen, hvor folk kontakter os via Facebook og sender mails om, at de godt kunne tænke sig at komme her og spille. Og det er jo sådan den ene side af det. Så kigger vi lidt på de faste bureauer, hvad de har liggende. Så har vi samarbejdet med Åben Rå Live, som jo også giver os nogle idéer til koncerter. Vi har Folk Baltica, som kommer med nogle idéer til koncerter. Så vi har egentlig et stort netværk, og så lytter vi jo til, hvad publikum de siger, hvad de godt kunne tænke sig at høre. Det er også derfor, vores udvalg, det nu engang, eller vores udbud, det er, som det er, nemlig med jazz, folk, country, viser, og altså den lidt lette genre, uden at det bliver useriøst. Jamen, det er jo folkemusik, og noget af musikken er jo gammel traditionsmusik fra forskellige steder, blandt andet fra Bornholm har vi haft noget i dag. Så har vi jo arbejdet videre på musikken selv og komponeret en masse også. Så en rigtig stor del af det er noget, vi har komponeret sammen faktisk. Mest af det kan jeg forstå, det kommer fra Bornholm så? Ja, altså det er det, som er rigtig gammel folkemusik. Det har vi fundet på Bornholm. Og det er jo fordi, jeg har rødder derovre, og derfor så har jeg interesseret mig utrolig meget for hvad der ligger i gemmerne derovre. Og jeg har faktisk fundet, altså jeg synes selv, det er en kæmpe skat af både melodier og sange, som egentlig lå mange af dem urørt hen i masser af år, og som lige var til at plukke fra arkiverne, så dem har vi brugt en masse af og nyder rigtig meget at spille dem. Nu kan jeg forstå til din makker, han kom fra en helt anden verden, som du gør. Hvordan har I to fundet sammen? Det er gennem musikken. Vi mødte hinanden i et andet orkester, som jeg spillede i. Jeg havde et orkester, hvor vi spillede irsk musik. Og så var det bare sådan, at vi skulle ud og spille på en festival. Det var faktisk Tønder Festival, og så kunne vores guitarist ikke komme. Så var vi så heldige at få Sigurd med på guitar. Og det var egentlig sådan, vi mødte hinanden og begyndte at spille sammen første gang. Vi spillede sammen i 15 år, tror jeg. Og er jo så også blevet gift, og så er det jo udviklet sig den retning også. Har du skudt et godt foto, som du gerne vil dele med DK Sydsager og samtidig have mulighed for at vinde en præmie, så har du muligheden nu. Hver uge vælger vi nemlig på DK Syd to billeder, som deltager i vores månedlige konkurrence om at vinde en præmie fra Kontor Syd. Det du skal gøre, er at tage et billede og sende til fotosnabelag.dksyd.dk med dit fulde navn, en lille beskrivelse af, hvad det er, vi ser på motivet, samt hvor billedet det er taget.
Du kan tage billeder af alt, der er relevant for Sønderjylland eller Sydslesvig. Det kan være den flotte arkitektur, natur eller forskellige interessante begivenheder rundt om i området. Hvis du gerne vil vide mere om den her konkurrence, så kan du gå ind på dksyd.dk. Månedens seerfoto på DK Syd præsenteres i samarbejde med Konto Syd. Dagens seerfoto er taget af Kim Bensen, som har været en tur ude ved Dybbøl Mølle. Vi siger tak for billedet, som nu deltager i konkurrencen om at blive månedens seerfoto i april. På tirsdag afslører vi vinderen af månedens seerfoto i marts. Ha' en god weekend.